Man kan ikke være indvandrer, hvis man er født i Danmark. For mig bekendt er livmoderen ikke en migrationsrute. For mig bekendt er danskheden så meget mere. Danskheden er ytringsfrihed, religionsfrihed, tolerance, mangfoldighed, næstkærlighed. Jeg er dansker. Det er du også. Det gør mig ikke mindre dansk, at mine forældre har arabiske rødder. Danskheden har ikke nogen farve, og den har ikke nogen religion. Du kan være dansker, hvis du er muslim, kristen, hindu, jøde, om du er brun, sort, hvid. Nogle af os har boet her hele vores liv. Nogle af os er kommet der til en tidlig alder. Men det gør os ikke mindre danske. Vi burde fokusere på det, som forener os, frem for det, som splitter os. Det er os alle mine borgere, som skal ændre samfundsdiskursen. Det er ikke politikerne på Christiansborg, der skal diktere danskheden eller vores opfattelse af den. Det er dig og mig, som skal tage initiativet.